Yes. Så har vi fornøjelsen af at komme op for første gang, Carsten. Yes, mand! Det var sindssygt, mand. Skal det med lyset? Fuck, det er vildt, Carsten. Det er fedt. Ja, for satan, mand. For satan, mand. Hvad har vi her? Vi har en højde på 350 fod. Og det vil sige, det er nu, du skal på varmesko. Det rører vejen. Det til højre har du Præstø Fjord. Præstø Fjord. Lige fremme faktisk til Kalpen. Det har vi der. Bagbro Svinge. Og vi har Carsten. Jeg tror nok, vi får med her. Ja, hej. Og så har vi ret langt ned. 370. Du er sindssygt, mand. Så kan du se det hele her. Ja. Så er lige med kasket næste ud af. Det er sgu ret fedt, det her. Hvor siger du? Det er ud af, at se næste, tror jeg. Ja. Hvad? Er det sådan, så er det? Ja. Deres udsendte medarbejdere siger foreløbig stop nu, men vender tilbage igen under landingen.